alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en fuck you video til alle de Apple-fans, som er derude. Fordi efter min sidste video, der er kommet sindssygt mange kommentarer, og de Apple-fans, de får mig seriøst til at grine. Det gør de virkelig. Så jeg tænkte, hvorfor ikke lige læse nogle af deres kommentarer op? Apple-fans er jo ligesom deres produkter ekstremt feminine. Og dermed siger jeg ikke, at det er et bøsseprodukt. Jeg siger bare, at Apple-produkter er bare ekstremt feminine. Ej, kom. Det er de, helt seriøst. Men skal vi ikke bare lige prøve at se, hvad de knap så litterære mennesker, de har at sige den her gang? RoboMax, han skriver: du får alle dine shops til at synes, Apple er noget pis, men man skal have lov til at have sin egen mening. Ja, det er rigtigt. Også selvom den er forkert, så har man lov til at have sin egen mening. Og så vil jeg altså også lige at skrive: dig, du skal stoppe med det der hashtag Apple for livet. Er det en slagt? Ingen mening. 206, du lyder fucking meget som Gex. Er det en sviner, eller hvad? Apple er bedst, og vil slå dig med en hest. du er en fed taber. Han får sgu også lige et like. Den her video siger sgu mere om aldersgruppen, der ser dine videoer, end det gør om Apple. Hvad fuck finder du med det? Samsung er godt, Apple er bedre, Nokia er bedst. What? Du er jo fucking dum. Hvad? Hold da kæft, du en hård kartoffel! By the way, så er det virkelig overused på din kanal. Android er for cheap skaters. What? Hvad? Fuck, mener han med det? Hold nu kæft, din store mandeluder. Jeg forstår godt, hvorfor folk ikke vil betale penge for at dyrke S med en stor fed smatto. Jeg ved ikke, hvorfor folk vil betale penge for det. Han får sgu også et hjerte og en like. Jeg bliver nødt til at svare ham. Og mælk i Netto koster 5,95. Hvad er det med sagen at gøre? Hold nu kæft med at sige, at Apple er noget lort. Han har lov til at sige sin mening. Jeg tror, der skal stå, man har lov til at sige sin mening. Eller have sin mening. Piggy numsen. Bedste kommentar i verden. Får lige et hjerte. Stop nu! XD. Fuck, du er en egoist. Tak. Han tror virkelig, han er sjov. Han har bare ikke råd til Apple. Men det er også okay. Man skal bare ikke shit-talk det, den grund. Men hyg dig med dine lorte videoer. Venlig hilsen, Lars og Lone. Fuck, hvor er du flappet. Flappet? Du er ikke sjov, fordi du laver andre stemmer. Det er godt, Sofus. Synes du selv, du er sjov? Du er en lorte YouTuber. Gud, det var sgu da også Sofus. Så er virkelig en retardo her. Nico-drengen, log an. Jeg kan godt lide, du har en Apple-telefon. Like, hvis I er enige. Det er en Huawei, din bitch. Lorte video, log an, skal stoppe. Jeg tror, enten skal der komme en der, eller et eller andet galt. Jeg ved ikke, hvad det er. Din dum pap. Apple er fucking godt, og Android er fucking lort. Fucking. Lad være, det er dumt. Hvad er det, jeg skal lade være med? At sige, at Apple det er for kvinder og homoer? At det er lidt feminin, der har Apple-produkter? Fandme metroseksuel i hvert fald. I dag sagde min ven til mig, jeg køber en iPhone. Vi er ikke venner mere. Fucking god. Det er kun små børn og gamle mennesker, der bruger Android. Bliver nødt til at svare. Ja, man bliver klogere med alderen. Det giver bare ikke nogen mening. Lukas, han skriver: jeg har Samsung, og jeg er ordblind. Jeg har Huawei, og jeg har en bygningsfejl. Indavlet luderunge. Jeg har sgu ikke mange hjerneceller til at skrive det i hvert fald. Er det bare mig, eller er han dum at høre på? Nej, det er ikke kun dig. Hold op med at smøre så meget smør under øjnene. Det bliver jeg jo nødt til. Smurt jeg det i håret, vil jeg jo minde om gags. Hold kæft, jeg er dum at høre på, mand. Du er til trans. Hold kæft, mand. Er der ikke nogen, der kan komme ind over det sviner? Der findes tre slags mærkelige mennesker. Fortnite-fans, Apple-fans og Paludan-fans. Jeg svarer ikke dig på en Apple-bror, men den er stadigvæk pissegod. Bare fordi du hater på Apple og ikke har råd til en god telefon, så stop med at hate på den. Tænker du, det er forkert, jeg ser den her på min iPhone X? Jeg tror, jeg er sat med os. Du er egentlig meget grim. Ja, det ved jeg godt. Rip. Hey, jeg kan godt lide at føle sådan her. Der er normale mennesker, og så er der Apple-fans. Ej, nej. Husk nu på, at Apple-fans er også en form for mennesker. 0333, det er rigtigt, du ikke tør pinde for det. Du betaler nemlig for det.
Nogen skal jo støtte arbejdeklassen. Åh, jeg er svin uden lige helt sikkert. Apple er bedst. De er fremme i teknologien, og de andre kopierer bare Apple. Kæft, du har stadig Apple rigtigt en gang, og Apple forkert en anden gang. What the fuck? Hvorfor kan folk ikke stave til det lort, altså? Det er bedre end lille Huawei-pis. Hvad fanden er du har stavet til Huawei? Sådan en gammel panikaldermand, der skaber sig. Helt ærligt, Lokke. Normalt kan jeg rigtig godt lide dine videoer, men hold kæft, hvor er du generaliserende. Det er jo for helvede ikke alle Apple-fans, der er retardo. Nej, resten er kvinder. Hold kæft, hvor er en dårlig humor, mand. Sjovt, du holder dig væk fra de kommentarer, hvor folk kommer med nogle gode argumenter om, hvorfor du tager fejl. Jeg holder mig også væk fra et last til et papir. Det krasser sådan i røven. Logan, du går så meget op i, alle skal være søde imod hinanden, men du sviner alligevel næsten alle til. Ja. Jeg har sagt, at jeg er et svin, det ved du godt. Så når man er Apple-fan, så er man idiot. Unshop herfra. Du er stadig Apple forkert igen. At give en iPhone eller en iPad til sin søn er ligesom at sparke ham i nosserne. Udfordring. Når du rammer 30k, skal du købe en Apple-phone. Det er forkert, din idiot. Det sjoveste ved det her er, inden videoen startede, var der en reklame for en iPhone XS. Hvad hedder din kat ved 51 til venstre i vinduet? Det er TV-avisen. Og hun kan heller ikke lide Apple, vel? Apple er så mega sej. De spiser sild om onsdagen. De har pølser mellem tænderne, ligesom min far. Jeg undsopper. Okay. Lokke, du er godt nok dårlig til sønderjysk. Vi ved det godt. Slap lige lidt af. Vi har lov til at købe det Apple-telefon, vi har lov til. Og forresten, så er du sej, fordi du laver din stemme om og tror, du er sej. Ej, du får sgu lige et like herfra. Du skal ikke hate på Apple. Det er det bedste og dyreste i verden, XD. Du er stadig ikke stadig Apple forkert. A-P-P-L-E staves det. A-P-P-L-E. Ikke A-P-P-E-L. For helvede. Du er lige så god til sjov som Johnny G. Jeg tror, jeg skulle abonnere. Hvad? Er det en sviner, eller hvad? Slap lige af med dig og dit Android, altså. Og lad folk dog købe det Apple, hvis det er det, de har lyst til. Jamen, jeg stopper ikke. Ro på. Jeg har rigtig mange grimme ord at sige om Apple haters. Men lad være, fordi så vil din fucking telefon løbe tør for strøm inden. Victor, 3 år. Nej, jeg har jo ikke en Apple-telefon, så jeg har masser af strøm. Sagde du ikke, at din far har en iMac? Du har lige sagt, at din far er dum. Boo. Ja, og hvad så? Det siger jeg sgu da til ham dagligt. Det er en telefonsvarer til hørende Benny Christensen. Hvis du ønsker en opringning, så læg en besked. Hej far, det er mig. Jeg vil bare lige sige, at fordi du har en iMac, så synes jeg, du er dum. Men det kommer nok ikke som nogen, overraskelse, vel? Så vi snakkes ved, ikke? Hej, hej! Hold nu kæft, Apple er bedst! Fuck! Først skal du tage hold nu kæft, og så Apple A-P-P-L-E! Jesus! Det er simpelthen uhyggeligt! Ingen gang... Hvorfor kan I stave det ordentligt, for helvede? I har produktet! I er så glade for det, seriøst! I knubber løg med det hele tiden! Altså, på et eller andet tidspunkt, så må I sgu da lige kigge... Det staves sgu da A-P-P-L-E! Og ikke? A-P-P-E-L! Altså, hvis I har et Apple-produkt, laver den det så ikke om, når I skriver det? Altså, hvor mange skriver appel? Så hvis jeg tastede det ind på Google og skrev appel, så skrev den... Mente du Apple? Seriøst? Det er seriøst tungt. Jeg tror, jeg må hellere stoppe med at lave de her videoer her, fordi ellers går det snart hen og bliver mobning, og så er der en masse, der begynder at lave en video om mig. Lokke, han mobber helt vildt alle os, der har Apple, og det er lidt synd. Det er synd for jer. Og man skal ikke mobbe folk, der har Apple. Man skal ikke mobbe de handicappede, man skal ikke mobbe de retarderede. Selvom man tit og ofte godt kan sætte dem i samme bås. Wow, det kommer til at gå ind i linken, den der. Indtil min næste video kan I have det rigtig, rigtig godt. Og ja, og så vil jeg bare lige sige tusind tak for alle de kommentarer, I har skrevet hernede. Også dem, som ikke lige er Apple-fans og Apple-haters. I har været pisse sjove at læse igennem. Skriv endelig kommentar i dem her. Jeg tror ikke, der kommer en video mere. Altså, medmindre de der retarderede Apple-fans, de har noget mere konstruktivt at skrive, hvilket jeg virkelig ikke tror, de har. Det er sgu nok den ting, Apple bruger kvinder, de har til fælles.
De er sgu ikke ret intelligente. Men okay, sådan er det. Ja, det er rigtig godt, vi ses.